Hej med jer. Vi er nu nået til uge 7, og emnet er sund og stærk. Og det kan man også se på Hip og Hops historie, fordi Hop er i fuld gang med at lave en masse træningsøvelser. Han vil gerne være stærk, og de snakker også lidt om, at Hip måske ikke har lige så mange muskler, eller måske der er mere fedt på hans muskler, eller er han egentlig stærk? Og så laver de nogle forskellige øvelser, og dem skal vi også lave i løbet af ugen. Men den første dag, når vi har læst historien om Hip og Hop, så skal vi prøve at hoppe. Og med i posen, der er de her post-its. Og der er jo klister på den ene side, så de kan jo sidde fast. Og ideen i denne her, den er så, at man skal bruge sin krop. Man skal hoppe højt. Og så skal man altså prøve at finde ud af det der med at konkurrere mod sig selv. Fordi hvis drengen eller pigen eller nogle af børnene skal hoppe, så er det jo ikke sikkert, at det er meningen den her, man skal hoppe op, og så skal man sætte den fast, enten på en væg eller på en dør, eller hvor der nu er plads derinde. Og jo mindre man er, jo lavere kommer den til at sidde. Så hvis mor eller far skal prøve at sætte den op, så kan den komme meget højt op. Og så kan man jo godt, når man er 5-6 år, synes, det er snyd. Hvorfor kan jeg ikke få min så højt op? Så gider jeg ikke at være med. Men så er der snakken om, at når man har sat sin første, man kunne fx skrive navn på den, så man lige skriver sit navn. Og så prøver man at sætte den op. Og det vil sige, at jeg skal rejse mig op, og så skal jeg hoppe så højt jeg kan. Og prøve at sætte den fast på væggen. Når jeg så næste gang skal prøve, så tager jeg en ny seddel og skriver mit navn igen. Og så går jeg hen til det samme sted, og så prøver jeg at hoppe igen, og måske jeg så faktisk kan sætte den endnu højere op. Så ideen med det her, det er, at jo mere man øver sig, måske finder man ud af, at jeg stod for tæt på væggen, eller jeg skal måske lidt ned i knæ, så kan jeg hoppe højere. Så man prøver at finde nogle forskellige måder, så man faktisk bliver bedre. Og det her, det er jo bare en lille øvelse, man kan gøre det på. Men man kan også gøre det, når man tegner for eksempel. Hvis jeg øver mig igen og igen, hvis jeg finder en måde, okay, hvis jeg skal lave en cirkel, hvordan kan jeg så gøre det? Skal jeg kigge på en cirkel imens, eller kunne man tegne efter noget? Hvordan kan man øve sig i at gøre de her ting? Og jo mere man øver sig, jo bedre bliver man. Og jeg skal ikke se på, hvor højt de voksne de kan hoppe, når jeg ikke er så høj. Så jeg kan ikke sammenligne mig med, hvad andre kan. Ligesom hvis jeg sidder og tegner, så kan jeg heller ikke sammenligne mig med, hvad andre kan. For der er måske nogen, der har øvet sig i 20 år. Og det er jo typisk, hvis man sidder som far, og man har tegnet hele sit liv, så er man blevet rigtig god til at tegne. Og når man så er 5 år, og man skal tegne sammen med sin far, så kan det godt være, at der er lidt øve, for far er mega god til at tegne, for han har øvet sig i så mange år. Og så er det den snak, man tager med barnet. Men hvis man ikke øver sig, så er det i hvert fald svært at blive bedre. Så en lille sjov øvelse, hvor man får bevæget sig, hvor man har det sjovt, og man så øver sig i at konkurrere mod sig selv. Man kunne også prøve at hoppe med ryggen til, eller på et ben, så man laver sådan lidt andre måder at bevæge sig på. Så er der faktisk en lille opgave her. Her skal vi finde ud af, hvem der er stærkest. Og vi skal tælle, vi skal tænke logisk, og vi skal prøve at regne den ud. Så der er altså rigtig meget matematik i den her lille opgave. Vi kan også lige snakke om, hvad farve er de forskellige felter. Vi kan tælle, hvor mange kaniner er der i alt. Måske man kan lave et lille regnestykke. Hvor mange er der her? Der er 1. Hvor mange er der her? Der er 2. Så hvad er 1 plus 2? Det er 3. Så selvom opgaven går ud på at finde ud af, hvem der er stærkest, så kan man altså godt alligevel bruge det til at lave flere forskellige slags udfordringer ud af sådan et lille stykke papir. Men ideen er jo, at der er Hip, nej det er der ikke, der er Hop og alle hans fætre og kusiner, og de skal altså lave tovtrækning. Så de står med et reb, og så trækker de, og så skal vi finde ud af, hvem er stærkest. Og vi kan jo se, at de faktisk er lige store alle sammen. Så jeg tænker også, at de er lige stærke.
Så hvis der står 2 på den ene side og 1 på den anden side, hvem vinder så? Det gør dem, hvor de er 2. Og så tager man en blyant eller en farve og sætter kryds herover. Dem, der vinder, de får krydset. Dem, der er stærkest. Og sådan bliver man ved dernede af og kigger på de forskellige felter. Hvem er stærkest? Man kunne også prøve at spørge, hvad hvis det var hip på den ene side og hop på den anden side? Så er det 1 mod 1, men hvem vil være stærkest? Og I kan jo prøve det af derhjemme. Tag toget. Stil jer op. Måske er det barnet mod far. Hvem er så stærkest? Det er 1 mod 1. Hvad hvis alle i familien er imod far? Hvem er så stærkest? Så det kan I prøve. Måske udenfor. Så skal vi faktisk igen tilbage til historien om hip og hop. Fordi, som I måske også kan se på billedet her, så er hop jo i gang med en masse øvelser. Og dem skal I også prøve at lave nu. Om I vil gøre det sammen, om I vil prøve at gøre det til en lille konkurrence, hvem der kan gøre det mest, eller om I siger, at vi laver 5 af hver eller 10 af hver, og går videre. Måske man kan høre noget musik, imens man gør det, så det faktisk bliver rigtig sjovt at få lov til at bruge kroppen og bevæge sig. Nogle af de ting, som de gør her, fik I faktisk også i uge 3, hvor I fik nogle små kort, hvor vi skulle lege gæt og grimasser på at gætte, hvad er det for nogle øvelser, vi gør. Dem kan I også bruge igen her. Men ellers så er der altså noget med at skulle bokse. Og man behøver ikke at ramme på hinanden. Det kan også være, at man kan ramme en pude. En holder en pude, og så den anden prøver at bokse på puden. Så hopper man måske, hvem kan hoppe højst, hvem kan hoppe længst, hvem kan hoppe flest gange. Så er det ud at løbe. Måske det faktisk er en idé at tage kondisko på, ud, hvis det er godt vejr, og løbe sig en tur. Så er der prøve at slå koldbøtter. Måske i sengen, måske tage en madras på gulvet, måske tage en dyne på gulvet, og så prøve at lave koldbøtter. Husk, når man laver koldbøtter, at man faktisk skal se, at man kan få panden helt ind i navlen, for ellers så kan det gøre rigtig ondt, hvis man er helt stiv herom, når man skal lave en koldbøtte. Den sidste ting, de gør, det er at cykle uden en cykel. Og det er faktisk det, som hop gør på billedet. Lægger sig på ryggen, benene op i luften, og så cykler man. Og man kan cykle langsomt, eller man kan cykle hurtigt. Så en masse sjove der, og måske kan I selv finde på flere idéer til, hvordan I kan lave noget træning. Og hvis man gør det sammen, så bliver det sjovt. Så skal vi snakke om sund og usund mad. Og der er det her billede med, men jeg er sikker på, at I selv ville kunne finde billeder, for eksempel hvis I kigger i reklamer fra Netto eller Fakta eller nogle andre butikker, at I også kan bruge dem til at finde ud af, hvad er sundt og hvad er usundt. På det her billede, der ser I madpyramiden, og det er egentlig ikke så meget om, hvad der er sundt og hvad der er usundt. Men det er delt op i, det der for neden, det kan man spise rigtig, rigtig meget af. Og det der er oppe foroven, det skal man ikke have lige så meget af. Det er meget fedt heroppe. Så den kan man kigge lidt på. Det er lidt småt, men måske kan man finde den på nettet, så kan man se det lidt bedre. Så er der også et billede af det her nøglehulsmærke. Og det kan være en rigtig sjov idé at bruge, når I for eksempel går ud i køkkenet og kigger på nogle af jeres ting. Kan I finde nøglehulsmærket på noget? Er det på mælken? Er det på brødet? Er det på cornflakesene? Fordi så betyder det faktisk, at hvis der er nøglehulsmærke på, så er det sundt. Men kig på billederne her. Snak om, hvad er det, man kan se. Er det noget, som I kan lide? Tror I, det er sundt? Tror I, det er usundt? Hvorfor er det usundt? Der er for eksempel kartofler, og der er chips. Og chips er jo lavet af kartofler. Men er de sunde begge to? Så det kan man snakke om her. Og også hvis I laver mad, tag børnene med. Snak om, hvad der er sundt og hvad der er usundt. Den sidste opgave eller aktivitet i den her uge, der skal I finde en flaske, og I skal lege en leg. Og man kan godt lege den, selvom man kun er 2, men man kan også lege den, selvom man er 20. Måske faktisk skal man, kan være endnu flere til den. Men man sætter sig på gulvet. Hvis man er flere, så prøver man at lave en rundkreds. Og så hedder det altså, den som flaskehalsen peger på. Og flaskehalsen, det er det her, det er ligesom min hals. Så det heroppe, det er flaskehalsen. Og den som flaskehalsen peger på, skal gøre noget. Og selvfølgelig skal vi bruge kroppen.
Men vi skal også lytte, vi skal finde på, og så skal vi jo faktisk igen gøre det, som andre siger. Og vi skal bruge kroppen. Så det, man finder på, det kunne faktisk være nogle af de øvelser, som vi brugte sammen med hip og hop tidligere. Det kunne for eksempel være, den som flaskehalsen peger på, skal bokse. Og så drejer man den rundt, og ser, det blev dig herovre, så nu skal du altså bokse. Og så må man op og stå, og så prøver man at bokse. Nu er det så hans tur til at dreje. Og så kan det være, at han siger, den som flaskehalsen peger på, skal løbe rundt om bordet baglæns. Og så er det hans tur til at dreje flasken, og finde ud af, hvem der så skal gøre det. Og vi siger, at det blev mig, så skal jeg altså op og stå, løbe rundt om bordet, og jeg skal gøre det baglæns. Så er det min tur igen til at finde på noget. Og det kan være, at jeg siger, at den, som flaskehalsen peger på, skal stå på et ben og lukke øjnene og tælle til 10. Så prøver vi det. Og så kan man blive ved i rigtig lang tid med at lege med den her. Det var alt for den her uge om sund og stærk. God fornøjelse.